projektet Mindful Birth, hvad går det ud på, og hvordan er det startet? Ja, vi skal jo ligesom starte der, hvor jeg sådan startede. Jeg er jo for mange år siden havde jeg selv nogle udfordringer i mit liv. Vi er helt tilbage i starten, eller i starten af 0'erne, eller slutningen af 90'erne, som gjorde, at jeg fandt ud af, at jeg ville være psykoterapeut. Og under den her uddannelse, så var der en medstuderende, der hed Leila, som som kom til mig og sagde, at Bjarne, det er også noget med, at du kan noget hypnose. Og jeg har været på et hold, hvor de har talt om noget, der hed hypnobirthing. Er det noget, du ved noget om? Og så sagde jeg, nej, det er det sådan set ikke. Men jeg vil gerne prøve at finde ud af det. Og så fik jeg lidt travlt med at prøve at finde ud af, hvad det her var for noget, og fandt ud af, at der var en dame over i USA, der hedder Maria Mongan, som har lavet det her i de sidste 30 år. Og så sagde jeg til hende, at hvis hun ville være min prøvekanin, så ville jeg gerne se, hvad vi kunne gøre med gennem hypnosen, med at hjælpe hende. Fordi hun var faktisk bange, bekymret for sin fødsel. Og det jeg egentlig gjorde var, at hun kom en tre gange, og jeg har lavet sådan et skript, det er det, man skriver til folk, så man sådan, dengang læste jeg det sådan set bare op for hende. Vi optog det, og så gik hun hjem og lyttede til det, og så skrev hun til mig, da hun er født, og det var en drømmefødsel. Og så tænkte jeg, at det var da lige godt mærkeligt. Men det lidt, jeg synes, jeg gjorde, så virkede det så kraftfuldt på en kvinde, der var bekymret, bange, angst for at føde. Og så fik jeg jo lidt ekstra travlt og fandt ud af, at jeg kunne få lov til at praktisere det ved Nordisk Yoga herinde i Odense, fordi Vivi Korn derinde, hun godt synes, at det var en god idé. Det passede ind i før og efter yoga for gravid. Og så bumtid, så sad jeg med et hold af kvinder, og da de ligesom har været hos mig, så de dannede deres egen mødergruppe. De var så glade for at se hinanden, så de dannede deres egen mødergruppe, og så var jeg ude og se alle de her børn, der de jo blev født. Og det var faktisk dem, der foreslog, at det skulle hedde Mindful Birth, fordi jeg kaldte det på det tidspunkt fødselshypnose. Og lige snart man nævner ordet hypnose, så er der mange, der synes, at det er til den alternative side. Så det skulle måske hedde Mindful Birth. Vi er tilbage i 2009, der skulle alting være mindful. Der skulle være mindfulness og så videre. Og så begyndte jeg simpelthen at undervise i det her koncept her, som jeg så havde været over hos Maria Mongan i Skotland og tage en uddannelse i. Og det var egentlig sådan, at det hele startede for mig, fordi jeg igennem min praksis som psykoterapeut og som hypnoterapeut fandt den her, kan man sige, lidt niche inden for hypnosen. Så det var egentlig sådan, at det startede. Og hvad det så kan gøre, spurgte du også om. Ja, hvis du kunne prøve at give det et konkret eksempel på, hvad sådan en behandling kunne gå ud på, hvis man kommer her som gravid kvinde. Ja. Altså man kan komme individuelt, det vil sige, man kan komme her i klinikken og bare få sådan en individuel behandling hos mig, men man kan også komme på hold. Og det, jeg egentlig mest underviser, det er gravide på hold. Det vil sige, det er gravide og deres partnere, som kommer på et mindful birth hold. Og det, der egentlig går ud på, er, ja, det er egentlig ikke raketvidenskab. man skal have koblet to ting sammen. Det ene er, at kvinder, de kan ikke føde i kamp-flugtsystemet, og fordi der sker noget fysisk inde i kroppen. Så man skal vide lidt om, hvad er det, der sker inde i min hjerne, og hvad sker der så inde i min krop? Når vi får de to ting sat sammen, så har vi, skal man sige, grundelementet i mindful birth. Og det handler egentlig om, at kvinder kan ikke føde i flugt-kamp-systemet, fordi så producerer de ikke oxytocin. Og oxytocin er det hormon, som vi alle sammen producerer, når vi får et kram, eller vi er sammen med kæresten, eller vi sætter os ud i haven med en kop kaffe, og synes, at livet er dejligt. Så producerer vi alle sammen oxytocin, som er det hormon, der får os til at synes, at livet er dejligt, eller vi bare sådan er helt afslappet. Men for kvinder er oxytocin, når de skal til at føde, så er det også det V-fremkaldende hormon. Det vil sige, at det produceres ikke, når vi er i kamp stress, det produceres ikke, når vi har tanker om, at kan jeg nu føde, eller kommer det nu til at gå ondt, eller en er bange for, at mange kvinder er bange for at briste under fødslen. De har mange sådan tanker omkring, hvad kan der ske ved det her? Og hvordan vil jeg klare det? Og så er de jo i kamp-flugt.
Altså, de er bange, de vil ikke, nogle kvinder siger også, når de er i gang med at føde, jeg vil ikke mere, kan vi ikke stoppe det, og det kan man ikke, for fødsler, børn, de bliver derinde, de bliver ikke derinde, de kommer ud på et eller andet tidspunkt, ikke? Så man kan ikke stoppe en fødsel. Så længe de er i kamp flugt, så producerer de ikke oxytocin, og så får de ikke de gode vejer, og når de ikke får de gode vejer, så er det, man begynder at skal hjælpe dem, og så skal de have kunstig oxytocin, eller man skal bruge en kop eller noget andet, hvad man nu ellers tager børn ud med, når det begynder at blive vanskeligt, ikke? Eller et kejsersnit for den sags skyld. Så det, vi skal i stedet for, det er, at vi skal have dem over i ro-hvilesystemet. For over i ro-hvilesystemet, der producerer de oxytocin. Derover, når de er i ro-hvilesystemet, så får de gavn af deres egne, kan man sige, hormoner, der smertestiller dem selv. De er rolige omkring det, og jo mere rolige det er, jo mere de trækker deres vejr, desto større sandsynlighed, endda en ret stor sandsynlighed, er der for, at de får en fuldstændig naturlig fødsel. Fordi de producerer oxytocinen, som er det vejfremkaldende hormon. Det producerer de i ro-hvilesystemet. Og jeg plejer at sige, at den arkitekt, der har tænkt på det her i tidernes morgen, har virkelig tænkt sig om, for der er jo ikke nogen kvinder, der vil føde, hvis der er en sabeltiger efter dem, eller hvis der virkelig er fare på færre. Så det er jo god logik, at når man er angst, når man er bange, så producerer man ikke det hormon, som man skal gå i fødsel af. Det giver helt logisk logik ind i mit hoved. Hvorimod, at når man er i ro, og man er i fred, så producerer man hormonet, der skal få en til at gå i fødsel. Så det er både en, skal man sige, en uddannelse i, hvordan hænger det her sammen, kamp, flugt, ro, hvilesystemet, sat sammen med dit fysiske system, hvordan reagerer det? Plus at der er en snak om, og det er jo så den snak, jeg har med den, hvad er det så, vi kan gøre ved de her tanker? De her tanker med, hvis jeg er frygtsom, eller hvis jeg er bange for det, hvordan kan jeg så arbejde med mine frygttanker, sådan at jeg kommer over på en anden motorvej i stedet for? Nu siger jeg motorvej, det er fordi, jeg sådan siger, at der er flugtens motorvej, og så er der også en afkørsel, der hedder ro-hvilesystemet. Og når man er på flugtens motorvej, så skal man se, at man ikke kan, så skal man have et redskab, så man kan komme derfra igen. Og det er de redskaber, man får under den her, kan man sige, et her kursus, det her Mindful Birth-kursus. Både manden og kvinden får nogle redskaber til, hvordan kan de arbejde med det, hvordan kan manden hjælpe kvinden til at komme ned i ro-hvilesystemet igen, sådan at det forhåbentlig kan blive en mere naturlig fødsel. Tænker du, at kvinden sådan generelt er blevet mere bange for at føde, end set på sådan et tidsperspektiv? Dannede sig et større skrækbillede af det her føde? Ja, altså, hvis vi sådan skal se på det lidt historisk, så blev kvinder i den gang, at vi boede ude på savannen, som jeg plejer at sige, så blev de sådan nærmest worship, altså man tilbad dem. Det var dem, som det var fantastisk under, at de kunne skabe liv, at der skabtes liv inde i maven, så de blev sådan nærmest betragtet som en slags gudinder. Man festede, når de jo blev gravide, og man festede, når der var et barn, og der var kommet en ekstra, kan man sige, til stammen, som enten kunne passe bålet, eller tage ud og finde noget føde. Ikke? Og så har det hele ændret sig sådan helt historisk, at det er blevet mere, og det er blandt andet ændret sig ved hjælp under, kan man sige, ved hjælp af religionen. Ikke? Gud, der sagde til Adam og Eva, at fordi du nu har givet Adam et æble her, og han skulle få ham til at smage på det, så skal I nu smides ud af paradis, og du kvinde skal føde dine børn i smerte. Det her ord smerte, det kunne man også oversætte med opgave. Og der er forskel på opgave og smerte. Så i realiteten så blev vi måske smidt ud af paradiset, fordi vi havde en opgave. Når vi nu ikke kunne finde ud af at håndtere alt det gode i livet, så måtte vi finde ud af, hvordan vi så kunne håndtere alt det, der ikke var så godt i livet heller. Så det var måske i realiteten den opgave, vi blev sendt ud med. Så kvinder blev der underdanige på en eller anden måde. Frem for at være noget, man tilbedte, så blev det noget, der var underdanige. Så kom reformationen. Martin Luther har engang sagt under reformationen, at lad bare kvinder dø i barselsengen, for det er det, vi har dem til. Så kan man sige, kvindesynet blev gjort sådan, ja, du ser, det er en ret kraftig udtalelse, ikke? Og det siger bare lidt om, hvad religion, og religion blev blandet ind i det her skyld og skam og så videre, ikke? Så bliver der jo rigtig meget, hvor kvinder ikke kunne få den hjælp til at føde, som de skulle have, og det var noget, man skulle gemme væk, og det skulle helst ikke vises for meget frem og så videre, ikke?
Og så er det klart, tænker jeg, at kvinder er blevet mere frygtsomme efterhånden for at føde, fordi det bliver ligesom gjort forkert på en eller anden måde. Og så, hvis man så skal sætte det sammen med det, jeg fortalte lige før, hvis de har været frygtsomme, så har de ikke haft nogle særlige gode fødsler. Og så er sandsynligheden for, at deres fødsler ikke er gået særlig godt, og at børnene måske er døde under fødslen, eller de selv er, eller noget andet. På den måde så har man skabt en masse, kan man sige, frygtelige fødselshistorier. Og hvis der er noget, som kvinder de er gode til at fortælle hinanden, så ved jeg ikke, jeg spørger som regel på holdene, dengang I sagde, I var blevet gravide, hvad sagde din mor så? Eller hvad fortalte din veninde der så? Så har de alle sammen næsten hørt en fødselshistorie. Nu skal du høre dengang, at min venindes fødsel den tog 72 timer, og hun var i evig smerte. Altså, de der fødselshistorier, de lever, ikke? De er sande for dem, der har oplevet det. Det må vi endelig ikke negligere. Det er sandt for dem, der har oplevet det. Men hvis du bliver fortalt sådan en historie, så kan du næsten komme til at tro på, at så er det sådan, det er at føde. Det er en slags hypnose. I min verden er det en slags hypnose, når vi begynder at fortælle hinanden historier. Og det er næsten ligesom, når mænd de fortæller lystfiskerhistorier. Jeg fanger en fisk, der var så stor, ikke? Altså, den bliver større og større for hver gang historien bliver fortalt. Og så bliver fødselshistorier også lidt. Der bliver lagt lidt til på en eller anden måde. Og det er kun med til at skræmme. Det er kun til at give et forkert billede af, hvordan fødsler kan være. Også kan være. Så vi kommer alle sammen til at tro, alle kvinder kan komme til at tro, at fødsler det er noget, der skal gøre meget ondt, det er noget, der skal tage lang tid, det er noget, der skal være rigtig besværligt. Amerikanske film er jo heller ikke med til at gøre det bedre, vel? Man ser aldrig en kvinde, der ligger rolig, fredfyldt og let og føder. Man ser hende altid presset voldsomt, skrige højt. Så vi har sådan et billede af, at fødsler er noget bestemt. Du snakkede om den her kemiske reaktion i hjernen, når du ikke frygter, men når du slapper af, sådan som jeg kunne forstå det, når du sidder og får din kaffe, og du er i rolig omgivelse. Er det noget, du ser, kunne man ikke bare medicinere sig til den her følelse på Rigshospitalet, 12. etage? Jo, det kunne man godt. Det var det egentlig det, man så forsøgte, ikke? Da kloriformen den kom frem en gang i 1900-tallet, så begyndte man at give kvinder kloriform, altså begyndte at give dem bedøvelsesmiddel. Men nu er det bare så uheldigt, at bedøvelsesmidler, de får alle muskler til at slappe af, og livmoderen er en muskel. Så nu kan du godt se, hvor jeg vil hen, ikke? Så man bedøver faktisk den muskel, som man vil have til at arbejde. Den muskel, der skal arbejde for at få barnet ud, den skal have sammentrækninger, det er faktisk det, der er værende. Den bedøver man, så den ikke fungerer så godt. Så jo, det kunne man gøre, men det har så været med til at skabe alle de her frygtelige historier om, fordi når den ikke arbejder, og barnet ikke kommer ud, så bliver mor træt, barnet bliver træt, og på et tidspunkt, så skal barnet ud, så vælger man et kejsersnit. Eller det sidder fast, kan man sige, så vælger man tangen eller koppen. Så ja, selvfølgelig kan man vælge det, men det er ikke det, der giver de naturlige fødsler. Det giver faktisk det omvendte i den her filosofi. Jeg har set for eksempel programmet Fucker med din hjerne. Hvordan vil du sige, at din hypnose er anderledes fra det, han gør? Eller er den anderledes? Eller kan du på den måde hypnotisere et menneske? Så skal vi have sådan lidt på plads, hvad hypnose er, ikke? Hypnose er en fokuseret tilstand, hvor man har fokus på én ting. Vi kender den fra dagligdagen. Hvis du har cyklet herud, så har du cyklet forbi noget, og så er du måske kommet i tanke om, at jeg cyklet forbi det her. Så du har været i en tilstand, hvor du har været i en anden tilstand indeni, en fokuseret tilstand i noget, der foregår det inde i dig, samtidig med, at verden herude godt kan køre forbi. Det er en slags hverdagshypnose. Eller den her lille lyserøde bøtte, der vasker helt fuld, vanvittigt effektiv, hvad er nu det, den hedder? Se, jeg skulle bare beskrive bøtten. Jeg har ikke sagt ordet. Jeg skulle bare beskrive den. Så har reklamen har fortalt dig igen og igen, at den her lille lyserøde bøtte, der vasker helt vildt effektivt, vandet siger du så til mig heldigvis, ikke? Da du har set reklamen. Ikke? Men det er også en slags hypnose. Så hvis man tager de her briller på, mine hypnosebriller, og ser rundt i verden, så er alt hypnose. Når vi lærer børn noget, så er det også hypnose. Vi fortæller dem igen og igen, hvad de skal gøre, indtil de gør det. Og børn fra 0 til 7 år, de er ret hypnosebare på mange måder. Det er derfor, de lærer så godt. Det er fordi, at de skal ikke se tingene ret mange gange, så kan de dem. De skal ikke høre dem ret mange, så kan dem. Det er fordi, de er i den her hjernebølge, som laver hjernebølge-tetabølgen, som er dernede, hvor hypnoser kan opstå. Så alt indlæring kan faktisk også have at gøre med hypnose.
Det han gør, hvor han, det der med fucker med din hjerne, hvor han sådan bare knipser, og så falder folk hen, det vil jeg næsten 99% påstå, at det, han har undersøgt, om de her mennesker, de er hypnosebare. Der er, man plejer sådan populært at sige, der er 10% af verdens befolkning, der er ikke nogen, der skal fuck med min hjerne. Så dem kan du ikke hypnotisere. Det er ikke, fordi de ikke er hypnosebare, fordi de er også på virkelig over for reklamer og alt muligt andet. Men når de ser en hypnoterapeut, så tænker de, at han skal i hvert fald ikke have lov til at rode noget ind i mig. Så det kan du godt glemme. Hvis man for eksempel skulle sige, at hypnose var en leg, så kan man sige, at de vil ikke lege med mig. Så er der 10% i den anden ende. De er så hypnosebare, så de gider godt at lege. Uanset hvad jeg foreslår, så vil de gerne lege den her leg her. De er ligeglade med, om de udstiller sig selv. De synes bare, det kan være sjovt eller noget andet. Det er det, man gør til hypnoseshows. Hypnotisøren, han har nogle test, han kan lave, og det er det, han gør ud blandt publikum. Og når han så ser, hvem der reagerer positivt på hans test, som gerne vil høre på, hvad han siger, som gerne vil lege med ham, det er dem, han tager op på scenen og leger med. Så er der 80% i midten. Det er dog de fleste af os. Vi skal nogle gange have prøvet hypnose nogle gange. Vi skal øve os i det. Vi skal finde ud af, at det ikke er en tilstand, hvor jeg falder væk. Det er ikke en tilstand, hvor jeg sover. Det er ikke en tilstand, hvor jeg bliver frataget min egen vilje eller noget andet. Alle de her forestillinger, vi kan have om hypnose, når de bliver taget væk, så falder folk fuldstændig til ro, og så kommer de ned i ro-hvilesystemet ved hjælp af hypnosen. Bruger du hypnosen til at hjælpe folk med andre ting end for eksempel at føde? Ja, fordi det med at få folk til at bruge det som mindful birth, det er jo noget, der er kommet, fordi jeg jo i mit daglige virke også laver hypnose for folk, der har fobier, eller folk, der har angst, eller folk, som har været ude for et traume, som kroppen husker på en eller anden måde. Jeg kan ikke forstå, at hver eneste gang, jeg kommer ind i den her situation, så begynder jeg, at mit hjerte banker, jeg får svedige håndflader osv. Og det skyldes gerne et gammelt traume. Det her gamle traume kan vi sådan komme ned og finde ved hjælp af hypnosen, og kan man sige, se på og gøre noget ved dernede under hypnosen. Så fortalte jeg også, inden vi startede, at jeg nogle gange har folk i samtale, og nogle gange så er jeg nummer et eller andet terapeut, de har været ved under samtale. Og så kunne jeg sidde der og være nummer 5 terapeut, de kom, ved at jeg ikke hjælpe dem med at løse problemet ved hjælp af samtale. Så foreslår jeg nogle gange, prøv at høre, jeg kan noget, der hedder hypnose. Når du sidder her i samtale med mig, så ser vi på det problemstilling, du kommer med, den ser vi på den her måde her. Du fortæller om den på den samme måde, for det er ligesom den historie, du har bildt dig selv ind, at det er sådan, det var. Men ved hjælp af hypnosen, så kan vi komme op og se det på en anden vinkel måske. Og så kan vi se, at der er også en anden vinkel ind i det her, på den her problemstilling her. Sådan har jeg aldrig tænkt på det før, eller Gud, sådan var det også, eller Gud, der er noget, jeg har misforstået måske-agtigt. Ikke? Og så har vi lige pludselig noget andet at tale om, og så kan vi måske komme videre med det her problem, som folk de har. Så jeg bruger også hypnosen i samtaleregi for at hjælpe folk til at komme videre, for at tale om problemet på en ny måde. Mindful birth, ser du det som en alternativ behandling? Er der nogen sådan videnskabelig grundlag for behandlingen? Jeg ser det egentlig ikke som alternativt, men jeg ved godt, at derude i verden derude, det snart man nævner hypnose, eller man nævner anden fødselsforberedelse end det, der foregår på hospitalet, eller som kan man sige, sundhedssystemet praktiserer, at så er der nogen, der betragter det som alternativt. Men for år tilbage, der lavede man noget forsøg på Skejby sygehus, hvor man brugte hypnobirthing-metoden, til at hjælpe kvinder til at få bedre fødsler. Og det var faktisk nogle gode resultater i det. Der er faktisk mange jordemødre herhjemme i Danmark, som bruger hypnobirthing-metoden i deres praksis. Jeg har også selv undervist nogle jordemødre i mindful birth-metoden, som læner sig rigtig meget op af hypnobirthing-metoden. Så der er inden for verden, kan man sige, inden for den etablerede verden, som vi kan kalde den, der er folk faktisk nogen inden, som gerne vil drage det her ind, fordi at de kan se, at det hjælper. Og grunden til, at jeg jo synes, at det her egentlig ikke er alternativt, der var faktisk engang en jordmor, der sagde til mig, Bjarne, det du underviser i, det er jo gammelt vin på nye flasker. Fordi dengang hun blev undervist som jordmor, der var man meget mere ops på den mentale forberedelse. Og mindful birth er
udover at der er nogle vejrtrækningsøvelser, og der er nogle, kan man sige, man bliver undervist i nogle fødestillinger, og man bliver undervist i nogle ting, man kan gøre for at få kroppen til at slappe af og smertestillende, sådan, dem kan vi så godt kalde alternative måder at få kroppen til at producere, eller til at slappe af og virke smertestillende. Så bliver de meget undervist i den her mentale tilgang. Hvordan kan du forberede dig mentalt på fødslen? Det har man så efterhånden sådan fået skubbet ud af jordemoderuddannelsen. Nu bliver de sådan mere undervist i alt det, der kan gå galt. De bliver sådan meget ops på, hvis nu vi ikke gør sådan, så kan det her ske eller noget andet. Og det kan de godt se. Og det er jo noget af det, der er med til at skræmme kvinder. Hvis du for eksempel som jordemor kommer til at sige, jeg tager lige den her test her, for vi skal lige være sikre på, at dit barn får ilt nok. Alene det ord er jo nok til en kvinde, der ikke ved, hvad der foregår, for hun er ikke jordemor, hun er ikke sygeplejerske, hun er måske tøjekspedient. Så hendes tanke vil jo være, gud, kan mit barn risikere ikke at få ilt nok? Allerede der har vi sat gang i kamp-flugtsystemet. Så derfor så synes jeg jo, at jordemødre, det første, de bør lære på deres studie, det er, hvordan taler man med mindful birth-ord eller hypnobirthing-ord til de her kvinder her, så vi får det beroliget så meget som overhovedet muligt. Fordi så er chancen for, at alt det andet, vi lærer om, hvad der kan gå galt, så er det ikke til stede. Det er godt, de kan det. Det er godt, at de lærer det, fordi hvis noget går galt, så skal de være der. Men det er egentlig det, der er jordemorens fornemmeste opgave. Det er egentlig kun at være der, hvis noget går galt. Og hun skal i hvert fald slet ikke indgyde det til den gravide, eller fortælle den gravide for meget om det, for så sætter hun netop gang, tror jeg, i processen af en dårlig fødsel. Og det blev de undervist i for mange år siden. Men det er ligesom bare taget ud af det her jordemorsstudie. Så jeg synes ikke, det er alternativt. Jeg synes, det er jo derfor, jeg har jo skrevet den her bog her om det, Mindful Birth, og jeg har netop kaldt den glemte viden om naturlige fødsler. For det er en viden, som har været der altid. Det er en viden, som kvinder har haft. En viden, som er iboende, kan man sige. Den kvindelige krop, hvis hun vil lytte til den. Og hvis det er alternativt at lytte til sin krop, så ja, så er det her alternativt. Nu snakker vi meget om det her med kvinder. De skal lytte til deres krop, og at de skal væk fra den her, hvad er det, du kalder den? Kamp-flugt? Ja, kamp-flugt. Ja. Hvad kan man gøre som mand? Hvis man nu gerne vil være en god støttepæl som mand, og vil være der for sin kone, ja, igennem Mindful Birth. Ja. Det er jo derfor, mændene de er med på de her hold her. Fordi mændene får rent faktisk nogle redskaber. De lærer, hvordan de kan hjælpe deres gravide kone til at komme ned i ro-hvilesystemet. De lærer lidt, sådan kan man sige, lidt tricks, de kan gøre til at få hende til at slappe af, som en hypnoterapeut for eksempel vil benytte sig af. Uden at de jo så er hypnoterapeuter. Men de lærer lidt den der selvhypnose, som de lærer på kurset. Den skal manden også ligesom lære at sætte sin kæreste kone i. Hjælpe hende med at komme derned. Så er der nogle ting, der er noget der her light touch massage, hvordan man kan massere, så man fremmer oxytocin-niveauet. Så er der nogle steder, man kan trykke på kroppen, som kan være med til at være smertestillende. Der er noget, der hedder Rebozo. Rebozo er sådan en rysteteknik, som kan være smertestillende og lindrende og fremmende for fødslen også. Så manden, han får rent faktisk noget at gøre. Og det er sådan noget, vi mænd, vi godt kan lide, fordi det er det, der er det store problem med os mænd, det er jo, at vi lider op i vores hjerne, når vi ser vores kone kæreste har ondt, så vil vi gerne kunne gøre noget, og hvis vi ikke kan gøre noget, så bliver vi frustreret, så trækker vi os. Og her får de rent faktisk nogle redskaber, som de kan hjælpe deres gravide kone kæreste med. Så i stedet for at trække sig, så føler de, at de har noget, så føler de, at de er deltagende i fødslen, og så bliver det lige pludselig en nærværende fødsel mellem parrene, frem for manden, han står lidt her på sidelinjen og ikke tror, han kan gøre noget, mens der er nogen, der hjælper hans kone. Han kan lige så godt hjælpe til. Så der er andre måder at hjælpe konen på, end at hente snacks? Ja, og sørge for en kold klud på panden. Hvad har det givet dig sådan rent personligt at arbejde med Mindful Birth? Hvad er der i det for dig? Der er jo rigtig mange, der har spurgt, Bjarne, du er mand. Bjarne, du er ikke jordemor. Hvad i alverden, hvorfor arbejder du med det her? Og det gør jeg jo, fordi at Leila der, den første, hende jeg gik på
på hold med på min psykoterapeutuddannelse, at hun jo viste mig, at der var faktisk noget her, man kunne gøre, og det synes jeg var helt vildt interessant. Jeg synes, at det var helt vildt interessant, at man ved hjælp af hypnose kunne gøre noget for fødende kvinder. Og så, det fangede mig bare. Jeg tænkte, på det tidspunkt var der ikke noget i Danmark, der gjorde sådan. Altså nogen i Danmark, der gjorde sådan. Man kendte knap nok, hvad hypnobirthing var. Og tænkte, det her, det skal der simpelthen ind, det skal der simpelthen ud til alle kvinder. Alle kvinder skal da vide, at de har mulighed for at få en naturlig, rolig og fredfyldt, og jeg vil også sige provokerende, let fødsel. Og alle, der hjælper kvinder, jordemødre, læger, fødselslæger, din egen læge, man kommer til, fysioterapeuter, hvem som helst, som kommer i kontakt med gravide, skal da vide, at der er noget her, som man kan arbejde med, sådan at kvinder, de kan få sådan en fødsel. Så at vi kan få de gode fødselshistorier frem, og så det ikke altid er de dårlige fødselshistorier, man skal høre. Så det bliver, ja, det lyder jo fuldstændig alternativt og heldigt at sige det, ikke? Men det bliver lidt et kald på en eller anden måde. Jeg tænkte, at det her, det skal jeg simpelthen, det skal jeg ud over kanten med. Og så giver det mig en masse fantastiske oplevelser med de gravide. Jeg stod for et års tid siden på banegården inde i Odense og skulle med toget. Og pludselig kommer der en kvinde op af trappen med sit barn på armen, og så stopper hun op, og så kigger hun på mig. Og så kommer hun over til mig og siger, hun, det er jo dig. Så siger jeg, ja, det er mig. Ja, jeg har gået ved Mindful Birth hos dig. Tag lige mit barn, sagde hun så. Og så fik jeg det her barn i armen her, jeg stod og tænkte, og kiggede på det her helt fantastiske lille spædbarn. Og så rodede hun ned i sin taske, og så trak hun et stykke papir op, så sagde hun, jeg har faktisk gået rundt med det her brev her til dig, som jeg skulle have smidt i din postkasse, fordi du spurgte, om vi godt ville skrive, hvordan det var gået. Og det var bare den mest fantastiske fødsel, og jeg er så dybt taknemmelig for, at du har hjulpet mig, og du har hjulpet mig og min mand og vores barn til verden på den her måde her, ved det, du lærte os. Og det er det, hun har skrevet i brevet. Ikke? Altså, hvis det ikke kan varme ind i hjertet, og man på den måde kan komme til at føle, at det, man så gør, det er meningsfyldt for nogen, så ved jeg ikke, hvad det er, ikke? Midt på Odense Banegård, ikke? Så det er egentlig det, der, det er faktisk det, der driver mig. Guderne skal vide, at det økonomisk ikke er nogen guldgruppe, men det er jeg fuldstændig ligeglad med, fordi at det skal bare ud. Har du selv nogle børn? Ja, jeg har en datter, og jeg har faktisk 3 børnebørn. Og de 2 af børnebørnene, de er faktisk født efter den her metode her, uden at både min datter og de ved det. Da min datter, hun skulle føde, så var far, der inviteret med, men fik at vide, at når vi sådan skulle til det private, så skulle han gå ud, og det kunne han selvfølgelig godt forstå, ikke? Men min datter, hun var faktisk lidt bekymret og lidt bange, og havde faktisk lidt for store smerter, synes hun, under den første fødsel. Og jeg var så inde på fødestuen, så jeg begyndte at bruge noget af det her sådan live på fødestuen. Og fik en vent til, at hun talte om sine smerter fra at sige, at au, det gør ondt, så sagde hun, far, det niver. Og der er en vis forskel på noget, der går au, ondt, og noget, der niver. Det håber jeg, vi kan blive hurtigt enige om, ikke? Og hun fik egentlig en rigtig god vandfødsel. Og anden gang, der blev jeg så beordret med til fødselen, fordi at jeg skulle hjælpe hende med at føde på den måde, som jeg havde hjulpet med første gang. Den tredje gang, der endte det som et kejsersnit, fordi barnet havde simpelthen vendt forkert, og det kom lidt for tidligt. Så måtte det jo være det, ikke? Men så begge mine børnebørn er født med Mindful Birth-teknikken live på fødestuen. Og det er også derfor, jeg så gerne vil have, at der er flere jordemødre, der vil begynde at interessere sig for det, som vil lære det her, fordi de kan vende en fødsel live på fødestuen, som er ved at gå den forkerte vej. Blot ved at bruge nogle simple teknikker.